Så går du bare på det modsatte. Måske. Jens, man tager sin egen valg i ens liv. Især når man bliver teenager, så får man over på den. Og det er bare helt Og så går det ellers bare derude af. Men det kender man jo altid. Jens, du får ikke kun over på pikken. Også på hænderne. Og så lige med numsen. Nu skal vi ikke snakke sådan vel. Nu skal vi snakke lidt bedre, ikke? Fordi ellers er det sådan lidt. Hvem kan knippe lidt bedre? Det kan jeg. Og det er derfor nu skal jeg lige vise dig nogle ting her der. Nå ja, ligesom du gør sammen med seng. Vi mødes hver tirsdag. Så er jeg fri for skole længe lektier. Så tager det cirka en times tid, før vi afrækker i os. Ej, hvis du forstår sådan en stor en. Kan I forstå, hvorfor jeg er død? Du spiller lort. Nu er jeg sgu lige kommet ind. Nu er farmand lige kommet ind. Så nu spiller farmand det der er på bogen. Så. Okay, gå ahead and focus. Gå ahead and shoot den enemy der. Mitzvah. Mitzvah. He going with dog. He make a headshot. And he make the final kill. How did he do that? Bam, son. At the next kill. Bam, son. Hold kæft, lortet, nu går jeg møg. Han var godt nok dårlig. Han kunne heller ikke finde ud af noget som helst. Han kunne godt finde ud af det. Det kan jeg se. Nå, det kunne jeg godt. Han kan godt. Vi skal bare stole på det. Jens, skal du ikke gå på CCTV? Roll ya, dude. Okay, Shoot up. We will save our land. You are just a little dick when they never have played so game before. Hytter, don't talk to yourself. Kim, du blokkede mig lige for mit ultimative headshot. Undskyld mig, du har overhovedet ikke vilje. Nej, det håber jeg fandme heller ikke det. Det er som om der er kommet sådan noget aim assist på, eller er det bare mig? Er jeg den eneste, der har sådan et sigte, der bevæger sig efter fjenden lidt? Jamen det er en eller anden ny opdatering. Eller mit sigte går lige så stille efter fjenden. Hold kæft, hvor er det nye ud. Og det forstyrrer mig helt vildt. Kan man ikke deaktivere sådan noget nye ting? Ej, jeg gik ellers lige så godt. So easy, man. Er det her en jump map, eller hvad? Er det en parkour? Ja, det er parkour nemlig. Det kan man nemlig. Det er catchwork. Prøv at se den her Du skal bare give helikopter. det et forsøg, så plejer det at gå. Hvis du tror på, at du kan, så kan du det også. Du plejer at sige, så hvis du kan flyve, så prøv at flyve, mens du tror stærkt på. Anbefale, du går til præst et par gange. Og så skal du nok tro virkelig. Amen, det gjorde. Amen. Dobbelt 3. Hvordan fik jeg lige 3 headshots sprayed ned der? Man skulle tro, jeg havde ikke på. Det har du også. Ja, hvor ved du det fra? Eller vil jeg se på? Ej, det er en... Jeg tror, Kim. Du har taget min pinøjne. Ej, hvor sjovt. Jens, nu skal du... Nu skal Jens, bare. Jens, ja. Bare. Rush. That's spray, dog. Du fik dem, jeg fik dem altså. Jens, jeg fik 4 kills. Jeg fik 2. Jeg har 9 kills og død 1 gang. Jeg har 3 kills død. 5 gange. Jeg har 9 gang. Jeg har 3. Og jeg har 9 kills og død 1 gang. Moving land. Jeg vil ikke sige, det er sådan lidt easy. Men altså, vi prøver. Jeg har en madcocktail.
helt afslappet, hvis der er nogen, der spørger mig om det. Jeg kan bare godt blive lidt stresset, når jeg dør. Jeg bliver fucking gal. Og nogle gange, så kommer jeg til at smadre nogle ting. I ved nok. Og hvad fuck, Magnus skriver til mig? Kan? Nej, du kan ikke. Du er syg. Og så kan jeg ikke Magnus han skriver. Kan dig, Jakob og Mikkel Skype efter I har spillet komp? Ja. Vi kan lige begynde at tage en time. Vi kan lige begynde på at komme, så vi kan spille efter. Det tager en times tid. Og så skal vi spise, når vi er færdige. Så er det desværre nej. Hvad siger Jakob? Jakob. Hvad? Ja, det er mig. Hvad? Hvad? Jeg kan lige mærke, der gik en udløb. Hvad fanden laver du, Kim? Så begynder jeg bare at skrive på det. Du ved godt, hvor meget jeg har klø. Hvad? Og det klør helt vildt, når jeg skider. Ses efter komp. Det klør bare helt vildt, når jeg skider, når det skider. Ja, men... Vi kigger ham bare. Ja. Hallo, nu begynder der at klø på min nøs. Nej, Men det er ikke interessant for jer. Jo, må jeg også klø den? Og nu begynder der at klø helt vildt, på grund af at jeg lige har pruttet, og den lugter helt vildt. Nej, så er den selv. Det var helt vildt, hva'? Jeps. Og nu begynder der at klø. Og især mellem ballerne. Lige der ved numsehårene. Ja. Præcis. Jeg har en smoke i Det dag. er godt, du føler med mig. Jeg er død. Ja, du prøvede nemlig at skyde os bagfra. Men så er til gengæld sådan nogle lorte teammates, som der ikke selv kan holde øje med det, så man skal gøre alting selv. Men Hvem er det, der bliver ved med at tage os bagfra? hvorfor har I skiftet hold? Eller er det mig, der har skiftet hold? We moving like. Og I finder ikke ud af, hvor ham her han er. Ej, han er bare glitchbot. Mand, nå, han er død. Ja, jeg fik en assist. Yay! Yeah, we win it. Jeg fik også en assist. No, because I work at the Muffin Factory. Hvad fanden? Godt, fuldstændig. Godt. No, because I work at the Muffin Factory. Nu går I jeg. got an assist. Because I work at the Muffin Factory. Oh my god! Der sker Ah. I never tell you, you are the best to play on this earth. Yes, you I'm talking to, your little kid. Hvad sker der? Jens, den er simpelthen. Hvorfor har det skiftet hold, Jakob? Det er jer, der skal stå. Du kan da sukke dig med et mælkestikker. Nej, Jens, det kan jeg ikke. Jeg har fået min tøvn. Jeg har ingen tøvn. Skal jeg lige sige dig, hvor de sidder hen her, hvor? Øj, hvor er jeg dårlig. Der sidder en under. Det vil jeg også gøre på. Han sidder der en lige. Ja, jeg er helt vildt dårlig. Jeg ramte ham en gang. Jens, hvor er du henne? Jens, der kommer slet ikke lige nu. Han står bare og kigger. Seriøst, prøv lige at gå ind og kigge, når I dør, ikke? Så prøv at gå ind og kigge jeres, hvad hedder det, til længe der. Så siger der sådan en mega irriterende lyd. Har I hørt det? Nej, men det gør det ikke for mig. Det gør det med mig, der den er fucking irriterende. Det er ikke for mig. Til Counter-Strike, det er der eller? Jakob? Nej! Nej, jeg fik lige så mange kills. Ja, jeg så det godt, men jeg mistede det skud. Jens, hvordan kunne du? Altså, jeg først trykker på aftrækker, eller først tog jeg sigte, og så trykker jeg på aftrækker. Jamen, jeg skal kunne have slået Mikkel, hvis du ikke dræbte mig. Jens, du kan ikke klare dem. Skal de guide jer her lidt? Hallo. De står og piker. Lad være med gå ind. Пошла Nej, нахуй, de står og говорю. piker langt. De står og piker langt. Nu står de og piker. Hold øje. Hvor fanden det var, siger jeg. Hvorfor pisser jeg Да stadig? сколько тебе дало, парашка? Nu er han død. What? Var det ikke noget for, jeg har vundet? Se her. Hvad? Der siger, hver gang du skyder et tønt, så siger du sådan noget ud af. Ja, det Wow, er hvor der sejt. Jens. Er det ikke bare vildt ekstremt? Jamen. Og hvorhen? Jeg har ikke Hvis du skyder på en tønde, så kommer der olie ud af den, så koster et eller andet. Jamen det plejer der ikke gøre i spillet. Det ligner det der ellers. Man, Jens, hvad skete der?
rullebank en, jeg så ham en gang, jeg skød var helt tilfældigt, og så fik jeg. Ja, jeg troede, at jeg ikke havde spillet. Okay, ham der, han er helt sikkert ikke. Det er totalt ikke, fordi jeg peakede 5 gange. Ah, fuck. Men så ved vi, hvorfor det ikke skete, Jakob. Han har 5 liv tilbage, altså. Hvad fanden, kan I ikke holde en simpel front, eller hvad? Jo, vi kan holde 2. Vi kan holde 2. Og så dør du. Ja, der er så lige en ting, du har misforstået. Vi finder aldrig ham her. Nå, så døde han. Den har blaf. Ham der, han er bare helt god til at ramme. Det er derfor, han ikke får nogen kills. Det der, han er for god til at ramme. Ja. Jeg tager en ekko til dig, Han er så god, at han ikke kan dø. Kan du også tage en ekko til mig? Nej, tak. Jeg vil gerne. Jeg vil gerne. Kabul, tilgiv. Jeg glemmer bare en politi. Jeg er bag dig. Tilgiv. Hun har købt 50 euro til mig. Min mor har købt 100. Nej, det har mit onkel. Тебе не понравилось спать? Det var lidt OP. Jeg ved, hvad jeg gør det. Jeg ved, hvad jeg gør det. Så flykker jeg. Insta tror jeg ikke lige, okay. Læk! Det ville da i hvert fald være lidt underligt, hvis du gik hen og flækkede ham. Og prøv at forestille dig den knæ. Hvad vil du bruge dine euro på, Mikkel? Penge og papir. Jens, hvad tror du, jeg vil bruge dem på? Jamen op nu. Nå, jeg tror, du vil bruge dem på spil, eller hvad ved jeg. Ja, så kan vi købe en lille spil. Drop like a hurricane. Du skal ikke pike. Ej, undskyld, jeg er sådan her. Jeg ved ikke, om du har et spil. Ja, tak fordi I så den her video her. Jeg har lige muted den. Ja. Håber I kunne lide den. Husk at Hvorfor skyder han den og for like dig? videoen. Hvor er han? Ja. Og han... Aner det ikke, men jeg finder ham og flækker ham. Jakob, hvor er han henne?